Hej, jeg hedder Benjamin Østergaard, og jeg har tænkt mig at dele min historie med jer i dag. Jeg er nu en dreng på 10 år, der har kæmpet med angst i 2 år. Det hele begyndte, da jeg var 7 år. En dag kom mine forældre op og skændes. Jeg blev bange og løb ind på mit værelse. Mine forældre stod ude foran min dør, så jeg kunne tydeligt høre, at de råbte af hinanden. Jeg satte mig på knæ og kiggede ud af mit nøglehul. Jeg kunne se, at min far var helt rød i hovedet. Han råbte og skreg. Pludselig slog min far ud efter min mor. Han ramte hende lige ved siden af øjet. Jeg trak hurtigt mit hoved væk fra nøglehullet. Jeg lagde mig op i min seng med dynen over hovedet og begyndte at græde. Kort efter blev de skilt. Min mor blev boende i huset, og min far flyttede ud. Min far begyndte at drikke, og det tog langsomt overhånd. Han begyndte at tale grimt til mig, og en dag gik det galt. Min far slog mig. Jeg sagde det ikke til nogen, for jeg var bange for, hvad der ville ske. Det blev ved, og jeg kom hjem til min mor med blå mærker, men jeg sagde det bare, fordi jeg var faldet. Jeg begyndte at få angst nogle uger efter min far havde slået mig for første gang. Jeg snakkede ikke med nogen, jeg holdt det bare inde i mig selv. Jeg gik lang tid med angst for, at min far skulle slå mig igen, men en dag blev det for meget. Jeg kunne ikke mere. Jeg gik ud af mit værelse og hen til min mor. Jeg fortalte hende, hvad der var sket. Min mor blev sur over det, jeg fortalte hende. Jeg sagde til hende, at hun ikke måtte fortælle det til nogen. Jeg var bange for, hvad der ville ske med min far. For inderst inde elskede jeg ham stadig. Min mor sagde, at jeg skulle starte til psykolog. 2 uger efter var jeg startet til psykolog. Min psykolog var tilknyttet min skole. Jeg husker tydeligt den første dag hos psykolog. Hej Benjamin, jeg er skolens psykolog. Gitte, vil du ikke være sød at tage plads? Jeg har hørt kort om dine problemer. Kan du fortælle mig lidt om, hvordan du har haft det i forhold til din angst? Jeg har haft angst og har nogle gange været vågnet op om natten med tanker, jeg ikke selv kunne styre. Jeg føler, at jeg ikke længere har kontrol over mine tanker. Nogle gange kan jeg få en følelse indeni, som om alting bare bliver sort. Nogle gange kan jeg føle, at jeg skal dø, og det er den værste form for angst. Benjamin, jeg vil starte med at sige, at der er mange, der har det ligesom dig. Det havde jeg ingen anelse om. Jeg troede, jeg var den eneste og var ved at blive skør. Nej, rolig Benjamin. Der er mange, der har det som dig, og du skal slet ikke være bekymret. Jeg skal nok hjælpe dig af med din angst. Nu har jeg gået til psykolog et halvt år. Det har hjulpet mig rigtig meget. Sagen om min fars voldelige adfærd er stadig ikke lukket. Jeg ser ham ikke og bor nu permanent hos min mor. Mange tak for hjælpen, Gitte. Velbekomme Benjamin. Kan du have det rigtig godt?